Vi har for det første bygget noget historik op over årene, som er altså mere værdifuldt end som så. Så er der en god kemi. Jeg elsker at arbejde med Brøndby, simpelthen for at sige det lige ud. Vi havde tidligere fået lavet noget white paper for nogle andre firmaer til at afsøge sådan generelle muligheder for at gøre mere i SharePoint. Det var også 2007 dengang, senere 2010, nogle år tilbage. Det, der var vigtigt for os, da vi skulle i gang med nogle af de konkrete tiltag, som senere er blevet til Clinical Trials Portal, som senere har fået den her knopskydning, som vi nu kalder Squad Teams, hvor den her Provisioning Engine, vi skal tale om, er en del af det. Tilbage i de første spæde steps, der var det vigtigt at have nogen, der havde noget platformskendskab til Novos konfiguration også. Vi vidste, at Peter han havde indsigt i det. Så det var super vigtigt, og det var sådan set bang for the buck, som vi havde forventet, at han havde den indsigt. Jeg kan huske på et tidspunkt, at Brøndby var rodet lidt, og så groede lidt den anden vej. Og det er jeg jo egentlig glad for, fordi fleksibiliteten, som man tit får ved et meget lille softwarehus, eller et relativt lille softwarehus, det er faktisk noget af det, der har været nøglen til succes for os, fordi der ligger den ægte fleksibilitet, sådan som jeg oplever det. Så kan du sige, jamen altså, jeg er blevet udfordret nogle gange på, når vi nu har nogle store leverandører, der er på nogle positive lister i vores procurement-systemer, hvorfor bruger du ikke dem, eller hvorfor bruger du ikke dem? Vi siger, ja, men vi har for det første bygget noget historik op over årene, som er altså mere værdifuldt end som så. Så er der en god kemi. Jeg elsker at arbejde med Brøndby, simpelthen for at sige det lige ud. Og jeg tror også, de kan holde os ud, de gode gutter. Så vi har simpelthen en god kemi, og det er den fleksibilitet og de menneskelige hensyn, der ligger i hverdagen. Det kan du sådan set ikke købe, tage ned fra en hylde. Det er noget, man bygger op sammen. Det er et partnerskab, kan du godt sige. Og det er jeg meget glad for ved Brøndby.